Ja, vi står så her med vinderen i Kokkeplads til Bredebroland 2013. Hvad havde du af forventninger til det, da du deltog? Vidste du, hvad der skulle ske fuldstændig, eller var det stadigvæk sådan lidt hen i det uvisse? Jamen det var sådan meget hen i det uvisse, fordi vi kom jo for at spille League of Legends, men jeg havde ikke regnet med, at der kom så gode hold, som der kom i år, men det var fedt. Vi fik noget udfordring. Okay. Til Kokkeplads-konkurrencen. Vi kørte jo en lidt anden version af det i år, end vi plejer at gøre. Hvad synes du om det? Det var hårdt. Det var det. Det lagde tungt i maven i hvert fald. Ja. Hvad synes du om den del med flødeboller først? Det gjorde det meget hårdere i hvert fald. Okay. Hvad hvis det var sådan her næste år til Kokkeplads-turneringen, og du var til Bredebroland? Kunne du finde på at deltage igen så? Det kunne jeg. Også i den grad. Så du vil simpelthen forsvare til næste år? Det vil jeg. Det vil jeg. Også okay. Så vil du i hvert fald have det godt herfra, indtil vi ses næste år. Ja, så lige tak lige måde. Tak.